René. Vi har lavet det her forsøg natriumhydrogenkarbonats omdannelse, og det vil vi gerne fortælle dig lidt om. Det fungerer sådan, at vi har 3 mulige omdannelser for natriumhydrogenkarbonat. De står alle sammen oplistet her. Udover det, så er vi allerede sikre på, at der kommer til at blive dannet noget CO2, altså noget kuldioxid. I 2 af tilfældene bliver der også dannet H2O. Det der er med de her 3 ligninger, det er, at ingen af dem er afstand, eller det ved vi i hvert fald ikke endnu. Så det vil vi lige kigge lidt på. Hvad siger Hanna til det? Er de afstand, eller hvad gør vi ved dem? Jamen, vi vil afstemme meningerne nu. Og ja, lad os bare starte med den første. Vi starter på den her og kigger på den af, som vi har et natriumatom herovre. Og der har vi vist 2. Så vi starter med at sætte 2 tal her. Yes. Og så har vi 2. Passer det så med resten, Hanna? Det har jeg lige tjekket en gang. Så har vi 1. Nu har vi 2 H'er. Det passer fint, vi har 2 H'er herovre. Vi har 2 C'er. Det passer ikke, for her er det 1 C, så vi sætter også et 2-tal her. Yes. Så har vi til sidst ordene, som vi har 3. Dem har vi 2 af, det vil sige 6 ord. Her har vi 1 ord. I mere så har vi 2 ord. Og her har vi 2 O2. Så det er 4. Så vi har 6 ord herover og 6 ord herover. Så nu har vi afstemt, så rektanglen passer med de produkter, vi har. For yes. Det er jo sådan, at når man har en reaktion, så skal der være det samme på begge sider af reaktionsfilen, for der er ingenting, der forsvinder. Nej, det er der i hvert fald ikke. Jeg vil gerne lige kigge på den næste mulige omdannelsesligning. Her har vi igen et Na, som vi også finder på den anden side, hvilket allerede passer. Det samme med et hydrogenatom har vi på begge sider, og vi har sådan også et carbonatom på begge sider. O3, det vil sige, at vi har 3 oxygenatomer på den ene side, og på den anden side finder vi også 1, 2, 3 oxygenatomer. Så den er faktisk allerede afstemt. Den tredje mulige omdannelsesligning vil Mathilde nu have lov til at forklare. Ja, okay. Så ligesom i de første 2, så har vi også et Na, eller natrium. Og her hvorimod, at vi har 2 natrium over i den anden side. Så derfor, ligesom i den øverste, skal vi også skrive 2 her. Og så har vi, skal vi se, at vi har et H, og så har vi 2 H herovre, og vi har også alligevel 2 her, så 4 er afstemt. Har vi 2 C, hvor vi har 1 C her, og vi har også 1 C herovre. Så den er også afstemt. Og så har vi 3 oxygen, men vi har også 2 tal foran, så det er 6 oxygen. Og så kan vi se, at vi har 3 oxygen her, et oxygen her, og 2 oxygen yderligere her. Så derfor har vi i alt 6 oxygen på begge sider, og derfor er den også afstemt. Yes. Nu når vi har fået afstemt vores 3 mulige omdannelsesligninger, vil vi gerne til at kigge lidt mere på den her, altså natriumhydrogenkarbonat og dennes vægt, molar masse så videre. For det første, så vil vi gerne regne ud, hvad natriumhydrogenkarbonats molarmasse er. Det gør vi ved at tage de forskellige komponenter, altså de forskellige atomer, Na, H, C og O, og ligesom plusse dem sammen i det forhold, som vi kender her. Det har vi så gjort, og vi har fået 84,008 gram per mol som svar. Altså store M har vi nu fundet til natriumhydrogenkarbonat. Vi ved, hvor mange altså gram, altså hvilken masse vi har proppet i den her deal hedder den, til at starte med. Altså, så vi kender allerede lille m. Og fordi vi allerede kender lille m og store m, som vi har fundet hernede,
så kan vi også regne n ud nu, altså stofmængden. Det gør vi med den her form. Vi tager 5,591 gram, som er det, vi har proppet i dealen. Og så sætter vi det over 84,001 gram per mol, som er det, vi har fundet her. Det giver så 0,0665319 mol, som altså er stofmængden, altså antal molekyler. Okay, det vi er ude efter, det er at finde massen på de her 3 stoffer. Og til det skal vi bruge N og M. N det er stofmængden. Før der forklarede lige, hvordan vi havde stofmængden ud for natriumhydrogencarbonat. Og den er det samme for det her stofmængde, det er antal molekyler. Og der har vi det samme på begge sider. Vi kan dog se, at forholdet mellem natriumhydrogencarbonat og det her stof, det er 2 til 1. Så det er dermed stofmængden er derfor halveret. Så vi har her divideret med 2, og får så 0,332766 mol. Her der er forholdet 1 til 1, så der har vi det samme stofmængde, og til sidst hernede i tredje reaktion, der er forholdet igen 2 til 1. Så har vi stofmængde på det her antal mol. Ja, og så skal vi også bruge molarmassen til at regne massen ud. Den har vi skrevet ned her. Vi har første reaktion, anden reaktion og tredje reaktion, og der har vi taget altså slået massen op, molarmassen op i det periodiske system på hver atomerne og regnet det ud. Ja, så nu har vi skal bruge til at finde massen af de forskellige. Vi har så, efter vi har varmet vores produkt op, så har vi fået det her tilbage, 3,508 gram. Og det er den praktiske masse. For så at finde, hvilken en af de her 3 ligninger, der ligner mest, så har vi skulle bruge den her formel, der ligner lille m, som er massen, er lige med stofmængden gange med molarmassen. Og de her stofmængder og molarmasse, dem har vi fundet i tidligere udregninger. Og der har vi fået stofmassen til at være 0,03, 0,06 og 0,03. Og det er så, kommer så an på, når man har mængdeforholdet, hvor det er 2 til 1, eller 1 til 1, og så 2 til 1 igen. Og det er derfor, der står 3, 6, 3 her. Og så bruger vi den tidligere fundne molarmasse, som vi også har opskrevet her. Og så har vi regnet den ud, i hvert fald det første, til at få 2,0624832 gram. Den næste til at være 2,66199949 gram. Og den sidste til at være 3,52698577 gram. Og så kan vi se, at det nederste her, der vejer 3,52, der minder mest om den her oppe 3,508. Konklusion? Konklusion. Vi har så en procentafgivelse. Hvilke stoffer har vi fundet? Hvilken af reaktionerne? Så har vi fundet den her reaktion, den nederste reaktion, fordi at der kan vi se, at det her, det minder mest om det. Det teoretiske masse af det her stof. Det teoretiske masse af det her stof minder mest om det praktiske. Minder mest om det praktiske. Præcis. Hit it. Ja. Okay, så hvor udregnet eller procentafgivelse, så har vi taget massen af det praktiske, divideret med massen af det, vi tænker er det, hvad man har... Teoretisk. Det teoretiske udbytte. Og så ganger vi det med 100, for at så få den her procentafgivelse. Og hvor vi får så en procentafgivelse på 0,994617. Det vil sige, at den her 0,005383. Og hvordan det er en minimal procentafgivelse. Så vi er ret sikre på, at det er den her, der er det, vi får stoffet til. Her til slut, så vil vi bare lige udregne procentafvigelsen, nu når vi har fundet ud af, at vores praktiske masse er 3,508, som er her, og vores teoretiske masse er 3,52 og så videre. Altså at vi har fundet det her stof hernede. Nu når vi har begge to, kan vi så udregne procentafvigelsen. Og det gør vi ved at dividere de to tal og gange 100, hvilket giver os et tal, der hedder 99,4617.
Det betyder altså, at vi har en procentafvigelse på 0,003. Det er sådan en meget, meget, meget lille procentafvigelse.